I dag skal vi lære at lave en boreskåner ved hjælp af sådan et stemmejern. Derfor er målet med det her projekt at blive bekendt med det her værktøj. Og vi kan lave den her boreskåner, skal vi introducere stemmejernet som et værktøj, og det er det opgaven her tager udgangspunkt i. Vi skal også bruge de andre materialer, som er en fugtsvans, fiberhammer og en metallineal blyant, og så har vi den her pind. Vi starter ud med at måle op til halvdelen, og pinden den var 38 cm, og så ved jeg, at halvdelen af 38 det er 19, derfor har jeg sat stregen. Og man måler herhen ved at sætte starten af pinden ved 0, for at man så kan tælle op til det rigtige tal. Nu har jeg lavet en streg, som jeg ved, jeg skal save efter. Den tegner jeg lige helt op, sådan at jeg har en helt fuld streg at gå efter. Vi saver hele vejen igennem her på midten. Og her skal man være forberedt på, at når man saver, så tager man altså lige et par ekstra millimeter af træet ved de to halve pinde her. Så nu skal vi til at finde midten her på. Den er 19 cm lang, så jeg ved, den er 9,5 cm her på midten. Det gør vi på dem begge to. Og så skal vi have fundet ud af, at de kan få den samme bredde her, så de passer på hinanden. Fordi vi ved, hvorhen midten den er, så kan vi lægge den her sådan cirka ovenpå, så vi kan få bredden af pinden, så de kommer til at passe ned i hak på hinanden. Det gør vi på begge de pinde her. Godt. Nu har vi bredden her, så nu skal vi have savet, eller vi skal have målt ned, hvor dybt saven den skal til at gå nu, så de kommer til at kunne passe præcis oven på hinanden. Nu har vi lavet dybden på de to pinde her, så nu skal vi have fat i vores fugtsvans værktøj, for så at kunne save ned igennem de to streger her. Langs de her streger, så godt vi nu kan. Og så er det tid til at finde stemmejernet frem. Når vi skal i gang med stemmejernet, så skal vi også have fat i den her fiberhammer, fordi det er den, man ligesom hamrer med, for at hammeren får sin kraft til at komme igennem træet. Vi holder stemmejernet på den her måde. Jeg er højrehåndet, derfor har jeg hammeren i min højre hånd. Så skal vi have den flade side opad, så den rundede side her, den kommer nedad. Så sætter man den ned i det, vi har savet her. Og så kan man lige så stille begynde at hamre. Ja. Så kommer det af i små stykker, og man skal selvfølgelig lige huske at spænde den her ordentligt. Og sådan fortsætter man egentlig bare, indtil man er helt nede ved bunden. Man kan lige skifte til et lidt mindre stemmejern, man kan lige se i forhold her til det andet. For så kan jeg komme ind fra siden her, og så få det gjort helt lige og få kommet helt ned, fordi det store der, det kan godt være lidt svært at få vippet rundt nemlig. Så nu prøver vi lige med den lille her. Så. Nu. Og nu har vi så fået savet og stemmet de her stykker træ, så vi kan komme til at lave en samling. Og de passer heldigvis sammen. Så nu har vi lavet vores boreskåner, og det skal selvfølgelig limes, så det kommer til at sidde rigtigt sammen. Hvis man ender ud med at have et lille mellemrum her, som vi har haft, så er det jo heldigt, når vi har stemmet, at man får de her træspåner, som vi kan bruge til lige at kile fast med. Det gør vi ved at sætte den så langt ned vi kan, og så lige bruge hammeren igen til at få banket den ordentligt på plads. Og så ender vi ud med en boreskåner, som faktisk er rimelig holdbar. For lige at opsummere den her video her, så starter I ud med at finde jeres værktøjer og jeres materialer. Og derefter så skal I jo måle op på pinden, hvor halvdelen er, og derefter så på de to halve her, hvor I så skal have stemmet træet.
Så skal I save, og der skal I have fokus på at save ned til den korrekte dybde her i træet. Og så skal I også holde saven lige, og så save vandret. Så er det tid til, at I skal have stemmet jeres træ. Og tage rigtig god tid her, fordi det kan godt gå lidt hurtigt at få de her flager af. Og så skal I simpelthen have dem sat sammen til bordskåneren.